København er en af verdens bedste byer, i hvert fald for københavnerne. 3 gange inden for de sidste 7 år, der er København blevet nummer 1 som verdens bedste by at bo i. Byen har rigtig mange kvaliteter, også nogle kvaliteter, man ikke havde før. Men det er også blevet en meget skæv by. Den er muligvis verdens bedste for sådan et velhavende segment. Men i et socialt perspektiv vil jeg ikke mene, at vi har verdens bedste by. Der er noget her, der er helt galt. Jeg kan ikke sige nok gange, hvor meget vi skal lægge os i selen for hele tiden at sikre en by for alle mennesker. Unge og gamle og uanset baggrund. Det her, det er jo et problem i alle verdens store byer. Hvis vi bare lader det flyde, og tingene går, som det går i dag, så bliver det en by for dem, som har en højde. Der er jo noget faustiansk over det her. Vi har indgået en eller anden handel. Vi har jo også fået herligheder, men vi har også afgivet mere, end vi selv aner.